Den udstilling, vi ser her i dag, er jo en ud af tre udstillinger, der er. Der er altså en udstilling nede på Galleri Asbæk, hvor der også er repræsentanter til stede, som kan fortælle lidt mere om den meget spændende udstilling. Og så er der også en udstilling på kunsthallen Holmen i Løgum Kloster. Og tillader mig lige at skifte over til engelsk, fordi vi har... one of our guests, we have... His Excellency, the Ambassador of Israel to Denmark, and his wife. And sorry for switching over into English, it's just because you then have an opportunity to understand at least this brief part of the presentation. Because it was an amazing event when we had the Vernissage at Løgum Kloster, because the Ambassador, he held a really, really interesting art talk. As far as I recall, you spoke of the fact that Theodor Bock's art reminded you of Daniel's book in the Bible. And you talked also about the apocalyptic nature of both the book and also the art of Theodor Bock. And it's the apocalyptic thing that they precisely have taken up at Gallery Martin Asbæk with the title In Conversation. How Theodor Bock's works actually speaks to modern artists. But you also, as far as I recall, spoke about the dyslectic, dystopic atmosphere around his art. Yeah, det var sådan lidt om, hvad der skete på Holmen, men jeg kan kun anbefale, at jeg kommer til at lægge en brochurehugget bagefter, hvor I også kan tage en bog, den bog, som Hilder jeg har skrevet, og jeg kan varmt anbefale, hvis man har lyst til at besøge den her udstilling på Kæren Holden, som der holdt i. Men ellers er det så sådan i dag nu her, at Helle kommer og giver en lille rådvisning for dem, der har lyst til det. Og så er det også sådan, at hvis man har lyst til drikkevarer, så er der udover vand, så er der noget hvidvin og noget rødvin, som man kan tage heroppe fra, hvor der er udstilling heroppe. Så er der også noget mad derinde i den store havesal, og der kommer der så, når Helles rundvisning er slut, så kommer der to, det kan man kalde events, Helle, i hvert fald to indslag, hvoraf, jeg kan sige, det ene har fokus på det musiske og koblinger til Theodor Bock, og det andet, det er oratorisk, hvis man kan bruge sådan et adjektiv, som kobler til ja, både udstillingerne, men også den bog, som Peter jeg har skrevet. Men med disse ord vil jeg give bolden videre til dig, Fie. Og så sørg selv for høflig optakning med drikkevarer undervejs. Ja, værsgo, Fie. Altså udstillingen starter jo sådan set helt herude, hvor vi har fået hjælp til at kuratere den af netop Kirsten fra Museet Holmen, og det vil jeg gerne sige tak for. Jeg ved ikke lige, jeg kan stå deroppe. Og når man kommer ind, så har vi forsøgt at markere det sådan portalagtigt med nogle høje skulpturer, nogle tårnagtige skulpturer, som han jo var meget arbejdede meget med, i hvert fald en vis periode i sit værk. Og tårnet har jo flere forskellige konnotationer, altså det kan både være noget, der overskuer noget, men det kan også være noget, der er fuldstændig uovervindeligt, man skal op igennem og måske ikke kan komme ind. Det kan signalere overvågning og forfølgelse, det kan signalere noget med, at man kan gemme sig måske.
Og tårnet i det hele taget med trappetårne og andet har jo siden tidernes morgen været brugt som krigsudstyr også. Og krigen og krigsudstyr er en rigtig væsentlig ting at bidrage til Theodor Bocks værk i det hele taget. Så bliver her på trappen budt velkommen af den første byste, kan man kalde det. Hoveder, som er, som vi genfinder også herover og hele vejen op ad trappen. Så de der hoveder på række har jo også sådan en meget lang kulturhistorisk tradition med byster, som man lavede af herskere og andre betydningsfulde personer, og dem har man enten kunne give nogle større næser og nogle grimmere ører og lave lidt berisme ved, men man har også kunne idealisere dem, og man har også kunne karikere dem. Og det er nok den sidste slags hoveder, som vi ser hos Theodor Bock. Og mange af dem, når I går tættere på et tidspunkt, hvis I har tid og lyst, så vil I se mange sådan militære ting. Der er noget med skydere på hjernen, man har her, og der er bomber, der hænger ved øret, og der er noget med noget, der drejer forkert måske, eller noget, der drejer rundt, og geværløb som øjne, og der er rigtig mange detaljer i det, og ja, de er næsten uudtømmelige. Så ser man også, at selve værket er opbygget af en myriade af små bitte stykker træ, og allerede her i 80'erne, hvor han starter i Danmark, eller i hvert fald måske da før 80'erne, men var faktisk også allerede skulptør, da han ankom i 72 til Danmark. Men han arbejdede i affaldstræ, og det var, han havde jo, dengang der var ikke talt om genbrug, men han var en fattig kunstner, så han brugte genbrugstræ. Så det er sådan en meget sjov lille detalje, jeg synes, i hans værk i hele taget. Alle de stykker er sat sammen, måske hundredvis af stykker består som skulpturer af. De er sat sammen med tændstikker, med dyvler og med trælinjer. Så vi har altså en konstruktion, der er meget, som emmer af liv. Selvom træet er jo et vejo, i hvert fald et levende materiale, så det er meget sådan bæredygtigt, kan man sige, selvom ingen overhovedet på det tidspunkt taler om bæredygtighed. Der er måske ikke forhold der. Men hvis vi går videre op, så kan vi se, at der er flere hoveder, og vi mødes også af hans eget, Theodor Bocks eget hoved. Han har kaldt det maleri for ironisk selvportrætning, og det kan man så fundere lidt over. Der er nogle tråde og nogle pigtråde og så videre, der kommer ud af kroppen på ham, og måske lidt en reference til, at han faktisk er en pæstlægger indopereret på et tidspunkt. Men hvis vi kommer videre, så er vi herinde. Det her rum vil jeg ikke sige særlig meget om, fordi der kører en film, en lille kortfilm på 8 minutter godt og vel, som hvor han selv er interviewet af en professor ved Kunstakademiet i Warszawa, nu pensioneret professor. Så det kan I selv se, og det er oversat fra polsk, og Michael og jeg optræder også lidt. Så det er sådan en film, der er klippet af forskellige dokumentariske stumper og tilsat noget snak om hans liv og virke i det hele taget. Som I ser, så er der er et par enkelte skulpturer, portalagtige skulpturer, måske lidt galgeagtige, det rosenrøde eventyrliv, der bliver fremstillet i Theodor Bocks kunst. Men vi ser også, at der er en hel del malerier, og malerierne er her faktisk ikke for ligesom at kalde stor attention på det, fordi han var skulptør og arbejdede i træ, men når han malede, fik han utrolig mange idéer til, hvorledes han skulle lave nye skulpturer. Og man kan jo så også se, at motivvalget med de sårede dyr, striberne, som måske signalerer fængsel, det lille bitte ståsted, som er alt for let at stå på for en kreativ sjæl,
vanitas-symbolikken, fastspændtheden, fastlåstheden, de der hvide sedler, som flyver rundt, måske værker, der ikke er realiseret, som man drømmer om at realisere, forskellige former, pyramiden som en uigennemsigtig struktur med mange mystiske konnotationer og mytologiske også måske. Så altså, værkerne er her for at signalere, at han har brugt billedkunst og maling til at blive en endnu bedre skulptør. Så lad os gå ind i rummet ved siden af, som vi har indrettet til at tematisere flygtningeproblematikken, diaspora-problematikken og i det hele taget forfølgelsestemaet. Flygtninger, som relaterer sig til det at flygte, til det at blive forfulgt, være forfulgt. Og der er for eksempel nogle fuglelignende skulpturer, som vi kan tage denne her for eksempel. Det er en skulptur, som på mange måder med fuglen, som det ligesom det, den forestiller, der kan man sige, at fuglen det er noget, der kan flyve væk og undslippe en dårlig situation. Men den her fugl er lidt fastspændt på foden. Den har ikke rigtig nogen vinger, og det den har, det er sådan lidt gammeldags flyvemaskineagtige rudimentære ting, som ikke rigtig får den op at flyve. Så det gerne vil flygte og være en fri fugl, det har ikke altid været en mulighed for dem, der ville flygte. Vi har også herovre med flygtningetemaet noget, som måske kunne være en nazistisk overvågningslejr, det kunne også være et kommunistisk overvågningssamfund, det kunne i hvert fald være noget med en verden, som hverken er særlig eventyrlig eller særlig positiv. Der er mange af de små skulpturer, som også signalerer lidt død og lidt ødelæggelse, her med galgen og gravkronen og tårnet overvåget. Hvem er det, der bliver overvåget? Er det en positiv ting at blive overvåget, eller er det negativt? Altså, det er der nok ikke ret stor tvivl om her. Vi har en skulptur her, hvor et menneske, er det et menneske, der er fastlåst, som ikke kan komme ud, eller er det en, der overvåger nogle andre? Altså den dobbelthed er der i rigtig mange skulpturer. Og så er der de der dyreagtige skulpturer, som vi også ser over i hjørnet. Nogen, som måske... Altså de onde menneskedyr, som altså på helt dyrisk vis ombringer hinanden. Ja, så det her rum, det var forfølgelse, flugt, diaspora. Det næste rum, det sidste rum, det er sådan ligesom det at slå sig ned, integrere sig og få plads. Det er ikke udstillet på Museet Holmen for tiden, men vi får lov til at låne det i dag, i dagens anledning, fordi jeg lukket om mandagen, så vi bruger på det her. Kommer det tilbage igen i aften? Ja. Men det er jo, altså, det er noget, der kunne stå i et børneværelse, ikke? Altså et sødt lille tog, og når man så går nærmere og kigger, der er en galge, der er forskellige torturinstrumenter, der er noget med våben. Man kan næsten selv vælge, hvad for en måde man vil ombringes på, og man kan i hvert fald ende på de her måder som mask. Ikke? Så den her dobbelthed med noget, der ser okay ud, sjovt, spændende, lad mig gå hen og kigge, og så bliver man meget overrasket, og der er den her angst og gru inde bagved. Et menneske, der har været udsat for forfølgelse selv til robot, og hele hans folk, hele hans slægt har også været. Så det lå ham i blodet. Men lad os gå ind og se, hvordan man kan sætte på. Der vil jeg allerførst takke Thomas Levin for den smukke lyssætning. Thomas er lyskunstner og har givet rummet den her meget dækket belysning. Men hvis I lægger mærke til hvorfor, så er det meget klart, at man ser ude og kigger på skulpturerne. Altså de får nogle skygger, de får nogle kanter, de får et liv.
et næsten tredimensionelt liv, som er vældig interessant, så det vil jeg ikke undlade at gøre opmærksom på. Det synes jeg, I selv skal gå hen og fornemme i alle hjørnerne. Men her har vi samlet nogle skulpturer, der ligesom illustrerer, hvordan det var at være Theodor Bogdan, som har kommet til Danmark og havde slået sig ned. Altså, der er forskellige stadigvæk udfordringer i det, der man kan måske shine, som man ser over i, på bagvæggen derovre med den her fine stjerneagtige skulptur, der står derovre. Men der er også værker med stiger. Stiger er efter han fik slået sig ned her, blev en meget væsentlig ting, at man kunne finde mange af skulpturer, altså stiger igen, enten som noget, der kan få, man kan klatre op af og over ved en forhindring, men også noget, som måske, hvis deres stigetrinene er for høje, jamen så kan man ikke komme op. Altså der er igen nogle ting der, og selvom man kan være en lille del og gerne vil flyve og shine her, så kan der alligevel være begrænsninger. Her der er noget med benene, der er spændt fast, og der er et fængselsagtigt hus, man sidder i. Så der er igen de her ting, men alligevel, selvom man tager en skulptur som den her, når man kigger på den, altså den er amputeret, ligesom nogle af dyrene, vi så derinde, der er, man sidder ned, men alligevel er der en eller anden ukuelig optimisme, altså der er en dobbelthed også i hans værk. Det aller sidste, jeg lige vil sige, det er, at den her kultur, som ligesom peger ud mod hans aller sidste billede, det er måske, det kan I selv ud og tolke på bagefter. Mange af hans kulturer har tornystre, har ballast, og det er jo noget, som tynger en. Altså, hvad kommer vi med? Hvor går vi hen? Og hvad kan vi bruge af det, vi har i rygsækken? De her rygsække, han har, I vil se flere inde i de andre rum, også fuglene har, de er tit altså rudimentære. Ting kan falde ud, og der er nogen, der ikke har bund, osv. Altså, hvad kan man bruge af sin ballast? Han har måske ikke kunnet bruge så meget af den ballast, han havde med, og alligevel så tynger den rigtig meget. Og her har vi den så i den her lille, nærmest Giacometti-agtige spinkle person, som går frem med en lille fugl. Og den her lille fugl, der skal beskyttes og gå frem med, altså den har vi sådan diskuteret meget med os, Michael og jeg og med andre, og oplever måske, at han havde en eller anden idé om, at hans værk skulle bæres videre af nogen. Og hvem var det, der var først til at bære det videre? Det var selvfølgelig hans datter, Agnes, og også hans ekskone, Isa. Så altså, det er en kvinde, der bærer den her fugl videre. Så det er måske et sted at stoppe den her lille, hurtige omvisning. Så det bliver båret videre, og vi håber også med den her omvisning, at vi har båret hans værk endnu videre. Og I kan også læse en bog, som I vil have mulighed for at tage. I går mere om hans liv og hans værk. Så ja, jeg vil gerne give ordet til sidst til Søren Strøm, som er tidligere Danmarksmester i rap, da han var helt ung. Nu er han bare ung. Jamen tak. Så, jeg er Søren, og udover at være rapper, så er jeg også gift med Agnes, som er datter til Theo og Isa. Og selvom jeg aldrig nåede at møde Theo, så er han fortalt min svigerfar. Og i den her anledning vil jeg gerne fremføre et lille stykke rytmisk poesi. Men jeg synes næsten, I skal, hvis I har mulighed for at trække lidt længere frem, fordi jeg er blevet bedt om at stå hernede, hvor akustikken er bedst. Så I må meget gerne træde nærmere, hvis der er mulighed for, at der er også nogle stole her, man kan sidde og overvære på. Så vil jeg lige... Så nu er det igen, de er altid med noget.
benene på nakken, fordømt sig forladet flok, flygtet fra forfølgelse, fordom og militær, til endelig at blive anerkendt som medlemskab, til endelig at sidde under lys ved sit bord, det her hvor Theodor krydser sin spor. Han bærer nærmest væk i bagagen, diskrimination fra stat, en jødisk efterkommer får ikke sin navn på plakat, kritikere af systemet, de mødes kun i privat, og penslende viser hver endnu stærkere end sag, en mand med en drivkraft, en knyttet hånd om en knivskarp, målrettet mod en ny start, undervejs med sit livsværk, utrættelig forantræet, afhængig af at kreere, ægte dedikation, den lader sig ikke maskere. Hvis du havde set det samme, hvordan ville du så agere? Fordybelsen i sig selv er alene en måde at kapere. Er det inspiration eller ren improvisation? Sparmen er stærk i troen og følger intuition. Fokuseret i zonen, du knokler ind til en dommer, bringer træet til liv i stedet for at gå i skoven. De vokste fra et rækkehus i Tænkbjerg, og tænk hvis det en dag også blev penge værd. Tænk hvis du kom tilbage som et genfærd, eller bare kom til syn i et genskær. Jeg giftede mig med din datter, nu snakker vi tit om hvorfor. Når et lys lukkes, så starter historien på. Du bryder hele hjemmet, vi dyrker dig som en årsdag. Selvom opbevaringen i kælderen, den ikke er holdbar, og jeg har båret rundt på værket fra sted til sted. Jeg ønsker bare, at de ender hos nogen, hvor de skaber glæde. Jeg ved, hvor meget historie og arv, de bringer med. Jazzklub og sang Yiddish i New York, hvorefter der blev tumultagtige scener blandt publikum, fordi der var en, der mente, at det hed Meshuggah, og den anden mente, at det hed Meshigge. Men nu synger jeg altså en sang, og I skal synge med. Og den hedder Øjfen Pribitschik. Den handler om læreren, det Rebbe, som underviser børnene, det Gilderach, i Yiddish. Og I lærer nu de fire første bogstaver, mere har vi ikke tid til i alfabetet. Og hvis I så kommer til vores fem næste koncerter, så kan I læse Bibelen på originalsproget. Og her kommer Øjfen Pribitschik. Und es ist heiß in der Herr.
bird, let it begin the love. Blues are the trees in the heather, let it begin the love. Blues are the trees. Saints are king the love, he thinks it's high in the blue. Sunchen nuchen, untagen nuchen, somit alen ruh. Die alle Kinder nach Schastin. Hey, lernen wir das alle Face. Gedenkst du da, was sie lernen, du? Gedenkst du da, alle Kinder, was sie lernen, du? Suche. Alef. Alef. Oi, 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 oi. Das, Kinder, das ist das andere. Das ist das, die man vom Kante will. Suche. Alef. Ah, der Rebe Franzig, Suche. Bass. Bass. Suche Gimmel! Noch einmal, suche Gimmel! Gimmel! Hey, hinklären wir! Da nicht! Da! Men nu har jeg faktisk taget en børneklarinet med. Og det er fordi, at der ligger også en meget stor melankoli og længsel i den jødiske musik. Og faktisk så sagde min farmor til mig, min bubbe, at man kunne reparere verden med musik. Og hvad mente hun med det? Nu har vi netop for nylig her, den her uge, markeret Auschwitz-dagen. Og Anders og jeg, vi optræder aldrig uden at have både vemod og glæde. Til de næste 2 minutter, der vil jeg spille en sang, jeg har skrevet for nogle af alle de børn i familien, som aldrig kom ud af de forfærdelige omgivelser, lejer de boede i. Så den her sang, jeg har skrevet, den hedder Jiskor, og jeg spiller den på et børneinstrument. Sådan et instrument, som vi også underviser på min skole, de små børn. Så nu spiller jeg Jiskor. Han fortæller sådan, at selveste husets ejer vil komme
og kryle dig og smide dig ud og knuse dit køkken og smide sengen ud af vinduet, hvis ikke du kan betale din husleje. Og så kan I lige få lidt gratis visdom med, da alle de jødiske immigranter i slutningen af 1800-tallet kom til Amerika, så kaldte de deres chef for det, man kaldte dem derhjemme, nemlig en balados. Og det forkortede man selvfølgelig på amerikansk til. Ja, så ved I, hvor det kommer fra. Ja, det er balados. Det er simpelthen en jødisk udtryk. Ja, boss. Så nu får I så den her, og jeg laver en simultant oversættelse til dansk. Der er lige et par ord, I skal vide, når vi skal bede vor herre ved. Så det er bullshit. Så her kommer sangen om dirigeret. Hey, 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 hey. Kom da rein, bist du nein, nimm der Hopperhippe. Wenn man zu kommt, die Rechte, stell ich an euch die Hilfe. Ja, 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 og politiet siger, de er gældende. Nej, der var lige en forsikring. Nu er det, at den store husværd kommer. Mit dem grøbens i vinduet så skrændt i det, spejlet sig der nøjst i